15 Minuten ziehen. Ja, er liest so ab. Ach, krass. Oh, er liest sie. Wie wege, er klingt bis heute. Ich könnte auch mit mir durch das Haus besprungen. Well, Lena er vidt, men det er fordi, jeg har en lyserød dyn. Så må du lige have, det kan vi have det. And this this is my bed. This is my sink. One done.
hat. Let's load. Monroe time. Fyre de her i mit hår. Det er jeg magter ind. Hvor er det? Ser du noget tøj, jeg skal bede dig? Ja. Ja, det var mit tøj, jeg skal have i mit skab igen. Godt. Vi kan faktisk magt have den her på. Vasketøj. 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 Det her er vasketøj. Vi gør sådan her, og så har jeg det vidt. Og sådan her. Har vi tøj på. Og det er bare det, hvor jeg plejer at tage lidt med den her tøj på scenen. Så det gør vi nu. Følge det bare lige flot. Så ja, jeg skal lige bedst at have den der med min mor, hun løber tøjet, så jeg er ikke sådan det hele. Enten skal jeg have sådan en hat lille på, eller den her på i morgen, med sådan nogle dyr på, så med mine bukser. Og ja, det er snart vildt meget, har jeg tænkt den. Ja. Vi ses.